Jeg hedder Anna Lytken, og jeg er formand for Selvhjælp Fredericia Middelfart. Og jeg er rigtig glad for at kunne fortælle, at vi har 25 års jubilæum. Og det betyder, at vi har hjulpet mennesker i krise i 25 år. Og det fejrer vi i januar 2015. Og så vil jeg give ordet til vores leder, Anne-Karen Petersen. Ja, tak for det. Jeg vil fortælle lidt om, hvad det er, man kan bruge selvhjælp til. Noget af det allervigtigste for os, det er at være til rådighed for mennesker, der pludselig mister fodfæstet. Hvis der sker noget i ens liv pludseligt, så kan vi tilbyde et neutralt menneske, man kan komme og tale med. Og det gode ved det neutrale menneske, det er, at man kan sige nogle af de ting, der er for svære at sige til familie, eller naboer, eller venner. Så her har vi en god mulighed for at hjælpe en borger. Når man har fået en personlig samtale, så kan man komme ind i en gruppe og dele erfaringer. Vi har en lille historie fra en gruppe med skilsmissepersoner. Der var 4 kvinder i 40'erne og 1 mand. Og de delte en masse af de svære ting ved at være blevet skilt. For eksempel er der det med børnene, der er det med økonomien, der er det med sorgen, der er det med forhold til ægtefællen. Og efter at have mødtes 6 gange, hvor kvinderne havde sagt til manden, du skal altså have en hund. Fordi han var meget ensom og havde ikke så meget familie. Og han sagde, jeg skal ikke have nogen hund. Så skete der det, at kvinderne inviterede ham på brunch en lørdag nede i byen. Og så tog de ham med til et hundekendel. Og der var der en hund, der valgte ham. Og næste gang til mødet blev vores frivillige utrolig overrasket. For så kom han stolt med sin hund og viste den frem. Og det var takket være de 4 kvinder. Og så vil vi fortsætte det arbejde, og vi har nogle nye visioner for det kommende år. Ja, vi har tænkt os at oprette nogle grupper for mænd, der har det rigtig svært, så de kan støtte hinanden. Og vi vil gerne bruge mindfulness, og vi håber på, at de kunne få et øget livsmod. Så vil vi gerne lave støt dit barn-grupper for forældre, når børnene har en diagnose, og projekt for sygemeldte. Og så vil vi fortsætte det gode samarbejde, vi har med sundhedsafdelingerne i Fredericia og Middelfart. Og vi har et udmærket samarbejde, men vi vil gerne intensivere det. Og så vil vi gerne fortsætte med at opkvalificere vores 62 frivillige, så de er i stand til at fortsætte det spændende, gode arbejde, vi laver.